Flere, og I er jo særdeles velkomne til at stille spørgsmål, der har med emnet at gøre. Men I er også velkomne til at stille spørgsmål til hele Martinus verdensbillede. Og Martinus verdensbillede er jo egentlig et billede over alt, hvad der eksisterer. Jamen, så vil jeg gerne sige velkommen til spørgetimen, og inden jeg tager hul på det første spørgsmål, vil jeg gerne lige eventuelt rette en misforståelse. Altså, jeg viste her et symbol nummer 31, som hedder Gennem døden 2, som er blevet publiceret i Erik Gerner Larssons kursus, kursus i åndsvidenskab. Men altså, alle de symboler, I så, er tegnet af Martinus. Alle symboler i den her bog, de er tegnet af Martinus. Og det skal lige rettes til, så I må da ikke tro, at det var Gerner Larssons symboler, men han skrev så sin forklaring til det. Og Martinus, han skrev, eller udgav sin første symbolbog først i 1963. Der kom første symbolbog. Og så 64 og 68 kom de næste symbolbøger. Så. Men foredragsholderne, de havde jo symbolerne og viste dem jo gennem hele tiden. De havde jo så fået dem forklaret mundtligt af Martinus. Ja, så var der spørgsmål derovre, så er der ikke der bagefter. Og jeg skal prøve at være flink til at gentage spørgsmål, så alle kan høre det. Jeg skal have købt en småbog til en kollega, som måske er interesseret. Ja. Skud for hoften. Hvad er godt at starte? Den ideelle føde, bog nummer 5. Okay, nummer 2 så, fordi hun er ikke vegetar. Nå. Jamen altså. Jamen så napper vi bog nummer 2 påske. Det er, hvis man gerne vil vide, hvordan ser Martinus på Jesus? Så kan man læse det i bogen, der hedder Påsker. Den her er så Påsker, altså menneskeheden og verdensgenløseren. Og det er en meget smuk og en meget skøn bog, ikke sandt? Det var også en gang, Martinus han skulle holde foredrag for præsterne på Island. Han var på Island 6 gange i perioden 1952 til 1970. Og så en gang skulle han tale for alle Islands præster, måske en 50-60 stykker. Og så valgte han at tale om sit syn på Jesus. Og Martinus, han mener jo, at Jesus er et fuldkomment menneske. Og så holdt han et foredrag på en time, hvor han gjorde rede for, hvorfor han mente, at Jesus var et fuldkomment menneske. Og de var så glade og tilfredse med hans foredrag. Så det synes jeg også, det var da en genistreg. Det er jo ikke sikkert, at præsterne var enige med Martinus i alting, men det kunne også være en mulighed. Ellers kan jeg også nævne, altså, den her, det hedder bog nummer 28, den hedder jo To slags kærlighed. Og den handler faktisk om hele verdensbilledet, men han kommer alligevel ind på den store forskel mellem forelskelse og alkærlighed. Fordi forelskelsen giver så også udslag i jalousidramaer og vrede og skuffelser osv. Hvorimod alkærligheden, den er jo betingelsesløs, og der kan man ikke blive skuffet. Så den handler jo om et emne, som er meget aktuelt for mennesker. Det er jo den her polforvandling. Hvorfor er der så mange skilsmisser, og hvorfor lever man alene, og det beskriver Martinus jo hele den der poludvikling. Det kunne også være en interessant bog. Så har han skrevet bog nummer 12, Vejen til ydmygelse. Vejen til indvielse. Men man kan sige, at ydmygelse er vejen til indvielse. Og den bog indeholder 3 artikler. Det er i hvert fald den bog, småbog, hvor du får flest bogstaver for pengene. Nej, det er nummer 12, men altså den er også typ, du får også rigtig mange. Den der, det hedder nummer 8, det er Menneskeheden og verdensbilledet. Den var tænkt som en introduktionsbog på et tidspunkt, men det er nogle meget dybe og høje analyser med X1, X2, X3, og så tog man den her nummer 1 engang, så blev den forvist til nummer 8. Nej, det er bog nummer 12, Vejen til indvielse. Og så indeholder den artikel nummer 2, der hedder Omkring mine kosmiske analyser. Og der forklarer Martinus egentlig, hvad er kosmiske analyser, hvad drejer hele hans værk om? Og så det sidste, det er jo en rigtig juleartikel, den hedder Gavekultur. Der var en gang, jeg holdt foredrag op i Grenå, og så talte jeg om julen, forretningsprincip eller gavekultur. Og der tror, det var en 12, 13, 14 mennesker, der hørte på det. Grenå, 1985. Efter foredrag var der en mand, han rejste sig prompte op og gav mig 100 kroner. Så sagde jeg, tak skal du have. Det var da rart i det mindste, der var én, der havde forstået mit foredrag. Men ellers så kan man også sige, bog nummer 1, den hedder så Menneskeheden og verdensbilledet. Den er også af mange været en god introduktionsbog. Martinus, han udgav Livets bog i 1932,
Tidsskriftet Kosmos startede i 33, men i 1932 begyndte han at skrive artikler til et tidsskrift, der hed OM, Okkult Magasin. Og der lavede han så en serie på 6 artikler eller 8 artikler om sit verdensbillede. Og dem skrev han så senere sammen, og det blev så til bog nummer 1, Menneskeheden og verdensbilledet, ikke? Nej, undskyld. Menneskehedens skæbne. Menneskehedens skæbne. Det var nummer 8, den hedder Menneskeheden og verdensbilledet. Der skal vi ordne tingene. Så derfor, fordi at det var introducerende artikler til det der tidsskrift, ikke, så kan den også godt være meget introducerende, ikke? Og den hedder så altså bog nummer 1, Menneskehedens skæbne. Mm. Ja, så går vi herover. Ja. I symbol nummer den tredje symbol efter døden, der er sådan ja. Små rosa bjælker i de orange det sidste her. Hvad står det for? Du kan lide det. Altså, ja, rosa, men det var vel skærsilden, det var vel skærsilden. Nej, underskærsilden i det fysiske læme stadigvæk. Der er sådan nogle små... Ja, det er jo en meget lille detalje, som... som... jeg ikke kan love dig Martinus' forklaring på, men jeg har selvfølgelig selv en tolkning. Men hvem skulle tro, at det havde været fægter i tidligere liv? Jeg har ikke fægtet så meget. Jo, som barn så havde vi sådan nogle hasselbuske, sådan nogle hassel. Dem kunne man lave flitsbuer af og pinde, og man kunne gå og fægte og sådan noget. Ja. Så der fik jeg sådan en lille repetition af det her. Jeg tror, du tænker på den der, og den der, og den der. Se, først så må vi sige, alt det, der ligger her i det orange område, det er bevidsthedsstrukturen. Det er bevidsthedsstrukturen. Og det her, det er den åndelige verden. Og det skulle have den samme farve som det dernede. Og det er altså jo sådan en grålig variant af det her kedelige med instinktet og tyngdeenergien, ikke? Så det er altså, hvis vi skal have en forklaring, så skal man ind på noget, der er i bevidsthedsstrukturen, ikke? Men Martinus har ikke nævnt det i de foredrag. Men det var jo nærliggende at komme ind på noget med dårlig samvittighed. Med dårlig samvittighed. Vi har gjort det, at vi også har nogle udvalgte tekster til symbolerne. Og der har vi taget kapitel nummer 14 fra Bøndens Mysterium, hvor Martinus går meget ind på det her med at have dårlig samvittighed, ikke sandt? Og ja, altså det er min fortolkning, ikke? Men altså mange religiøse, som hviler i at det er sandt, det står i Bibelen, det er sandt, det står i Koranen, de hviler fuldstændig i deres tro, ikke? De har ikke dårlig samvittighed på den måde, altså. Altså, de er sikre på, at de gør det rigtigt, fordi jeg gør ligesom det står i Bibelen, jeg er sikker på, at jeg gør det rigtigt, fordi det står som i Koranen. Og de her mennesketyper, de er jo så meget i kontakt med deres instinkt, at de handler automatisk rigtigt. Altså, dyrene har ikke dårlig samvittighed. Jeg ved ikke, om jeg har set der et. Hver søndag, så er det de store katte om morgenen, altså, og så er det geparder og løver og leoparder og så videre, ikke? Og I kan tro, de har ikke dårlig samvittighed. Nej. Og det skal de heller ikke have. Så derfor kan man godt se, at det kunne være en vis logik i, at de ikke har dårlig samvittighed, ikke? Så kan man selvfølgelig sige, at det... Det er så mærkeligt, at højrestående væsner har dårlig samvittighed, men altså... Det er også mindre dårligt efterhånden. Ja, men det kan da godt være, at jeg kommer til at sige et eller andet frækt til dig, og så går hjem, åh nej, det skulle jeg aldrig have sagt det der, og så videre altså. Så det viser jo, at man kan få dårlig samvittighed selv på højt udviklede trin. Nej, men altså det, jeg mener med det, at selv man er noget udviklet, så bliver man også mere finfølende, ikke? Og kan føle dårlig samvittighed og bare over en bemærkning eller en attitude eller noget, man glemte, ikke sandt? Og så kan man så selvfølgelig sige, at det er da godt, at denne dårlige samvittighed fuldstændig er forsvundet ved det kosmisk bevidste væsen, ikke? Men det er altså min fortolkning af det. Men man kan i hvert fald sige, at eftersom det er den samme farve, ikke? Så har det noget at gøre med de forestillinger, man har, ikke? Og kan man have sådan... Men der findes jo også symboler, som Martinus har skrevet forklaring til, hvor han ikke forklaret hver en detalje. På hovedsymbolet er der sådan en hel masse flammer rundt omkring X3. Det nævner han ikke lige i symbolforklaringen. Det er klart, det må være den højeste ild, og det kan man forstå for andre ting, men altså, der kan godt være nogle detaljer, som han ikke lige har forklaret lige i skrivningen stund. Der kan også være nogle faktisk nogle symboler, som han har skrevet forklaringer til, hvor der kan komme nye detaljer, når vi efterhånden får udgivet alle de foredrag, hvor han har forklaret symbolerne. Men synes du ikke, det kunne være en god forklaring, at man alligevel godt kan have lidt dårlig samvittighed på lidt højere udviklet trin. Så, og Martinus har jo udlagt
Fader vor, de første 8 kapitler i den her bog, det hedder Bøndens Mysterium, altså det er bog nummer 11, den handler faktisk om bøn som videnskab. Han siger, at bøn det er en naturlov, og så skitserer Martinus de lovmæssigheder, der gælder for bønnen. Og så begynder han så at gennemgå fader vor, og så kommer han jo op til det der, forlad os vores skyld, ligesom vi forlader vores skyldnere og fri os fra det onde. Men det der med, og der er man jo netop inde på det der med dårlig samvittighed, ikke? Og det kan også være en mand, som kører i en bil, og der springer et barn ud foran bilen. Han har ikke en jordisk chance for at bremse, og så dræber man vedkommende barn, ikke? Og så har man en forfærdelig dårlig samvittighed over det, ikke? Og det kan man jo godt have på høje trin, ikke? Og der mener, den måde, Martinus udlægger det på i kapitel 14 i Bøndens Mysterium, er jo også en hjælp til at komme ud af den der dårlige samvittighed, ikke? Så det kunne man, det kunne jeg anbefale at læse kapitel 14, for alligevel, der maler Martinus altså op forskellige former for dårlig samvittighed, hvordan altså ting kan plage en, ikke? Altså, jamen, hvad skal man sige? Jamen, det er jo ikke min skyld, barn er sprang ud foran en bil, men man har det jo dårligt med det, hvis barnet virkelig bliver dræbt, ikke? Altså, selvom det ikke er ens skyld, så kræver det. Og led os ikke i fristelse, så har Martinus jo sin tolkning af det, og det betyder faktisk, at man beder om kraft og energi til at overvinde åndelig dovenskab. Det kan være, at man ryger, og ved godt egentlig, det er forkert, man vil gerne holde op, man kan bare ikke holde op. Så er det sådan lidt åndeligt dovenskab, ikke? Eller man burde måske ikke spise så meget lagkage, men så gør man det alligevel, eller sådan et eller andet. Så nogle gange, man ved godt, det er forkert, men man gør det alligevel, sådan, det bliver lidt af en vane, ikke? Men der har man sådan lidt åndeligt dovenskab, og der mener Martinus, ved at bede om det, og jeg mener også, hvis man i sin egen bevidsthed koncentrerer sig om det, og tænker på det, hver gang man beder om det, ikke? Så mobiliserer man også en større styrke inden i sig selv, til at lade være, ud over altså, at man markerer det for sig selv, så får man altså også hjælp fra den åndelige verden, ved at markere det. Ja. Anden række. Jeg vil gerne spørge, om det er en udvikling inden for, hvad Martinus siger til bøsser og lesbiske. Ja, ja. Jeg har nemlig et barnebarn, som nu har udviklet sig til at være lesbisk. Ja, men tillykke med det. Det er meget fint at udvikle et menneske. Er det en udvikling? Ja, det er udvikling. Ja. Det er det. Jo, hvis jeg lige må komme med en lille anekdote. Det var købmandens søn. Han kom hjem til sin far, der var smed. Og så sagde han, at nu er jeg blevet forlovet med købmandens søn. Sagde han, det var ikke godt. Er det ikke noget om, han er kommunist? Ja, men altså, det er jo meget aktuelt med det symbol her, at man kan se, at der er altså en pol, som vokser frem. Den modsatte pol vokser gradvist frem. Vi går fra at være en pol til at være dobbeltpolet. Men Martinus siger, at begge poler, det er seksuelle poler. Men til at begynde med, er man ikke dagsbevidst eller hjernebevidst i den nye pols seksuelle side. Men den her, den bærer, altså det siger Martinus nogle gange, ja, når de kommer til foredrag her, så er det jo fordi, at den modsatte pol er meget udviklet hos dem. Alt var der med intellektualitet og hobbies og kunst og interesser og arbejde og karriere osv. Det er jo altså den nye pol, man bruger der, ikke sandt? Og den vokser altså frem, men der kommer et vist tidspunkt. Det er sådan i det her område, der mellem geniet og kosmiske glimt, der bliver det naturligt at blive hjernebevidst eller blive dagsbevidst i den nye pol. Hvad vil det så sige at være dagsbevidst eller hjernebevidst? Jamen det vil simpelthen sige, at man føler en tiltrækning til sit eget køn. Ikke? Det kan måske være to mænd, der sidder ved siden af hinanden og arbejder på bær, så læner den ene mand sig lidt ind over den anden. Så lige pludselig, så mærker han altså, at han begynder at få rejsning. Ikke? Tænker, hvad var det, der skete der? Det var mærkeligt. Det kom fuldstændig bag på ham, altså han blev ligesom overrasket over det. Ikke? Og sådan kan det også være to kvinder, der sidder ved siden af hinanden ved et foredrag, og sådan, og de kan ligesom få en eller anden seksuel reaktion til deres egen overraskelse. Men jeg mener, den reaktion der med at være seksuelt stimuleret, er at være i nærheden af et væsen af eget køn. Ikke? Der er man så ved at blive dagsbevidst eller hjernebevidst i den nye pols seksuelle struktur. Så siger man, ej, en ung mand, han skal være forelsket i en ung kvinde, det er naturligt. Jamen hvis nu vi ser en kvinde her, ikke, så vokser der en mand frem inde i kvinden. Der vokser en mand frem inde i kvinden. Ja. Den mand, der er inde i kvinden, føler sig seksuelt tiltrukket til det feminine. Det er 100% naturligt. Det er 100%. Men det vil være meget unaturligt, at den feminine kvinde føler sig seksuelt tiltrukket til en kvinde. Det er unaturligt.
Men det, der gør, at man bliver lesbisk, det er altså en helt naturlig udvikling, at der er en mand, som er ved at vokse frem inden i en selv. Og så kommer der så lige sådan et lille turning point, der hvor man bliver dagsbevidst eller hjernebevidst i det. Men der findes jo noget, som hedder forførelse. Sådan så, at man kan blive tvunget, man kan blive lokket med grund af prostitution og overtagelse, kan man indlade sig på at have sex med sit eget køn før tiden. Og så kan den altså blive åbnet lidt for tidligt. Lige da Sovjet faldt, så læste jeg aviserne om, at der var mange gadebørn, gadedrenge, som ikke havde noget sted at bo, ingen forældre eller noget i Moskva. De kunne få $100 for at have et seksuelt samkvem med en rig vesterlandsk homoseksuel, ikke? Og det gjorde de jo så ikke, og så gør de det flere gange, ikke? Men det kan også godt være ligesom at vække bjørnen, der sover, ikke? Fordi det er en voldsom stimulering af disse drenges feminine pol. Og hvis de bliver ved på den bane med at være prostitueret med sit eget køn, ikke? Så kan de komme til en unaturlig, tidlig åbning. Og det kan også godt være præster inden for den katolske kirke, som har forført nogle kordrenge, som egentlig ikke selv er modne til det, men på grund af forførelsen, så bliver det vagt. Og det kan også være, at ved nødvendigt, det er soldater ved fronten, når der er ingen kvinder, og specielt også i fængsler, hvor man ikke har tilgang, jamen, så må man så tage de unge mænd, der det minder mest om kvinder osv. Så det kan være altså, ved tvang, ved krig, ved isolation, så det behøver ikke nødvendigvis at betyde, at man er meget højt udviklet, når det bliver åbent. Men et karakteristisk træk ved den nye kærlighed, det er, man er ude af den ægteskabelige kærlighed, og man er ude af forelskelsen. Og der er så mange i dag, de vil giftes, de vil have par, de vil have børn. Så kan man bare sige, så er de ikke færdige med det ægteskabelige. Og derfor kan de også komme ud for jalousidrama og ulykkelig forelskelse osv. Og man siger, det er bare synd for dem, fordi i virkeligheden skal det bare være en fest og en glæde at blive dobbeltpolet. Men hvis det bliver åbent lidt for tidligt, så har man stadig nogle tendenser til at vil eje den anden og have den anden. Ikke? Martinus blev nogle gange spurgt, om han var gift. Og så svarede han nej, men han blev spurgt så tit, så opfandt han jo et godt svar. Er du gift, Martinus? Ja. Nå. Jo, jeg er gift med hele verden. Og det er faktisk det, der ligger i alkærligheden og næstekærligheden, og egentlig altså også i homoseksualiteten, ikke? Og homoseksualitet, det er et godt ord, hvis man ser både på det græske og på det latinske. Latinske homo, det betyder menneske. Jamen det her, det går ind i det rigtige menneskerige. Jamen så er det jo fint med homoseksualitet, det er rigtig menneskeseksualitet. Det græske homo, jamen det er samme slags, og det er jo så det, der sagde med det tredje køn. På et tidspunkt, så er der ikke engang et modsat køn. Det er kun dobbeltpolet. De er alle sammen dobbeltpolet. Ja. Jamen, så kan man kun elske sit eget køn. Ja, det kan man da. Så er man jo også homoseksuel, fordi det er kun dobbeltpolede mennesker, ikke? Ja. Men altså, man ser vel så generelt i dag, at mange meget store kunstnere, videnskabsmænd, opfindere, faktisk også idrætsudøvere, altså nogle af deres genier, de er meget tit dobbeltpolede, som Martinus han sagde, det er så belastet det der med det homoseksuelle, det er så udskilt, det er så fornedret. Så han sagde altid dobbeltpolet. Og så sagde Martinus om sig selv, jeg har de to poler i 100% balance. Men Martinus kaldte også dagens bøsse og lesbiske, dem kaldte han også for dobbeltpolede. De var dobbeltpolede, fordi at de var bevidste i den nye pol. Men de har ikke de to poler i balance. Så derfor synes jeg godt, man må skelne mellem de to ting. Ikke? Man kan være med dobbeltpolen med polerne i balance, og så kan man også være dobbeltpolen uden at polerne er i balance. Og hvis nu man får den åbnet meget tidligt, så har man stadig store familietendenser og forelskelsestendenser. Ikke? Så får man jo meget smerte og lidelse der, som gør, at man kommer videre i udviklingen. Ikke? Og på den måde, så er det jo sådan lidt synd for den. Men barnet skal fødes. Jeg plejer selv at sammenligne det med, at det er godt at blive født efter 9 måneders graviditet. Men hvis man bliver født efter 8 måneder, så går det jo også. Altså hvis barnet bliver født for tidligt, altså allerede efter 8 måneder, så går det jo også. 7 måneder også. Men når man nede ved at blive født efter 5-6 måneder, så begynder det at give problemer og besværligheder længere hen i livet. Og sådan ser jeg også lidt på det med det dobbeltpolede. Det barnet skal fødes. Og man kan i hvert fald med sikkerhed sige ud fra Martinus analyser, ingen mand, ingen kvinde kan få kosmisk bevidsthed. Man skal have de to poler i balance for at kunne få kosmisk bevidsthed. Og hvis den her kvinde i år, par millioner år som menneske, 100 millioner år i dyreri, har brugt den feminine pol udelukkende i dagsbevidstheden, hvordan skal de to poler nogensinde komme i balance, uden at hun bruger den?
Og det vil så sige, når kvinden begynder at bruge sin nye pol, så skal hun jo blive bevidst i, jeg har en maskulin side, hun skal blive bevidst i sin maskuline pol. Og jeg kan ikke, måske ikke lige pege på et sted, der er et sted, hvor Martinus skriver. Det er jo i den her bog, som ligger her. Den intellektualiserede kristendom. Det er nogle af kapitlerne der i 20'erne, og en af kapiteloverskrifterne, der skriver Martinus, et liv i homoseksualitet er ikke nok til at blive menneskeligt i Guds billede. Og han skriver også, homoseksualitet er et overgangsstadiet mellem dyret og menneskeligt i Guds billede. Altså det er som sagt, når man er heroppe, der er ikke noget at gøre, så er der kun et køn, og man kan kun elske sit eget køn. Så man bliver et menneskeligt i Guds billede, ikke? Og dernede er man dyr. Men altså homoseksualitet er et uomgængeligt led på et sted i udviklingen, ikke? For man er nødt til at træne det nye pol op gennem dagsbevidst, hjernebevidst oplevelse for at komme derhen. Så ud fra hvad jeg sådan har læst og hørt og set, så vil jeg sige, minimum skal man være homoseksuel 2, 3, 4 liv, før man får kosmisk bevidsthed. Men det forhindrer ikke, at der er nogen, der måske får den åben 10 liv for tidligt. Altså, de er det i 10 liv. Men så er det bare lige synd i starten, fordi så giver det lidt smerte og lidelse. Martinus siger jo i livets bog, bind 5, det er noget, han kalder for e-menneske. De er sådan lidt svingende i den seksuelle status. De kan godt være biseksuelle. Jeg tror, det er et stykke 1866. Det er nemt nok at huske, når vi lige har set Ole Bornedals film 1864. Så bladrer vi lige to stykker længere frem, så er vi oppe ved 1866. Og det er e-mennesket. Og der skriver han, man behøver ikke at få særlige lidelser på det seksuelle område, hvis man har en høj moral, en god intellektualitet og et godt gudsforhold. Men det er måske heller ikke så lidt at begære. Fordi har man et godt gudsforhold, så får man vejledning i, hvad man skal gøre og ikke skal gøre. Også i seksuelle relationer har man en høj moral. Det betyder, så vil man ikke skade andre. Martinus skriver om de højst udviklede mennesker. De vil hellere afstå fra en seksuel udløsning, end de vil skade nogen med deres seksualitet. Men der er nogen, de har så stærk en seksuel trang. De er ude i nogle perversioner og afsporinger, som de har gentaget og gentaget. De kan ikke lade være. Og de vil til hver en pris have opfyldt deres egen seksualitet, selvom de ødelægger børn eller deres ofre ved det. De kan ikke stoppe. Så på et højere udviklingstrin, så kan man kultivere sin seksualitet. Så man kun gør det der, hvor det er til gavn, glæde og velsignelse. Og Martinus siger, hvis to frie mennesker mødes og har seksualitet og har en akt sammen, og de skilles som frie mennesker, hvem kan have noget imod det? Nå, man skulle altså have et godt gudsforhold, man kan få vejledning der, man kan bede om, at det må være det helt rigtige, man kan have en høj moral, så man kan skønne, hvad det er rigtigt og forkert, og en god intellektualitet. Hvis nu for eksempel, at man er interesseret i Martinus' analyser, det kan for eksempel være en mand, han ved udmærket godt, at han vil gerne have fat i nogle kvinder for at få noget seksualitet, og så kan han måske med sin intellektualitet regne ud, jamen hende der, hun siger, hun vil have børn, hun vil have ægteskab, det vil jeg ikke. Jeg vil have den seksuelle fornøjelse, men jeg vil ikke have partner og børn. Så siger man, jamen jeg er fri, jeg er ikke interesseret i ægteskab. Så begynder man det forhold, ikke? Men det synes Martinus, det er forkert. Det burde man kunne have regnet ud. At man skal ikke indlede sig på sådan et forhold. Det er ikke to jævnbyrdige partnere, som mødes. Altså, så det vil jo altså sige, at man kan jo godt, hvis man er en sådan, altså, klassisk Don Juan, ikke? Han havde jo en enorm seksuel trang. Han kan selvfølgelig godt have været et relativt højt poludvikling, fordi han havde sådan en stærk seksuel trang. Men han efterløber en stribe ulykkelige kvinder. De blev forelsket i ham og kunne ikke få noget. Så derfor skal der også være en intellektualitet, som man kan. Så man kan analysere det. Og så siger Martinus ganske enkelt. Hvis man kommer ud i seksuelle eksperimenter med en lav moral, så kommer man til at forårsage meget skade med sin seksualitet. Og så får man karma for det. Og det giver en høj moral. Ja. Så er der nogen, der har en høj moral. De kommer ikke til at skade med seksualitet, men hvor de får den høj moral fra, den har de så fået fra lidelser på andre områder. Ikke? Så det er jo lidelser, der gør os human og vi får medlidenhed med. Men det er et stort spørgsmål, men man vil opdage, at der så man også, at lige dengang AIDS kom frem, at der var mange store skuespillere, balletdanser, som døde i AIDS, ikke? Ja. Og der er utrolig mange. Der er også en, det gør sig i fjernsynet, ham, jeg kan lige huske, det heller ikke behøver at nævne navn, nu kan jeg godt huske navn, men der er en homoseksuel mand, som har et rejsebyrå, og han har jo også lavet hoteller for homoseksuelle, ikke? Fordi det er der penge i, ikke? For det viser sig faktisk, at de er meget velbeslåede, de dobbeltpolede mennesker. Og det er fordi, det er ikke nogen dumrianer. Altså, de er faktisk, de har en meget udviklet intellektualitet, og det forklarer de sig godt. Og man ser også med sportspiger og sådan noget, der er der også mange af dem, som er lesbiske og så videre. Altså, er det ikke Astrid Lindgren, som også boede sammen med en kvinde og så videre? Altså, der er jo mange af de store og højt udviklede, men altså især jo inden for,
for kunst og teater og film. Og der ser man altså mange udviklede mennesker, som er langt fremme i poludviklingen. Men jeg vil tilføje, at lige fra hun blev født, hun er 25 i dag, ja. Lige fra hun blev født, har hun været meget drenget. Ja. Så hun har sikkert været det i sit forrige. Ja. Fordi når man lige bliver født, og man kan allerede se, hun er voldsom. Hun spillede fodbold, da hun var 10 år, og ja. I den stil hele vejen. Ja. Jeg ved ikke, om I kan høre, men den pågældende pige var altså meget drenget og spillede fodbold og var meget ligesom drengene, ikke? Ja. Og det er jo så også, som Martinus siger, så er det noget, man har med sig fra tidligere liv, ikke sandt? Fordi at vi tager jo tingene med os fra tidligere liv. Man repeterer det. Martinus fortæller selv, at han legede far, mor og børn. Det er I sikkert også leget. Det gjorde han der som 6-7-årig, så legede han far, mor og børn. Så sagde Martinus, det var nok repetition af ægteskabet for ham. Så det var det nærmeste, han var at blive gift, at han legede far, mor og børn som 6-7-årig. Men at, det er klart, Martinus siger faktisk, at alt det, vi oplever op til, vi er 30 år, det viser, hvad vi har lavet i de tidligere liv. I princip, ja. Nå, men de to piger er også uendelig søde. Ja. Utrolig søde. Ja. Ja. Ved os andre, ja. Og ved hinanden. Ja, ja. Ja. Nu har man hørt så meget i fjernsyn om den der pædagog over i USA, der blev ja. Fængslet. Ja. Og så siger de så i fjernsyn, nu kom begge hans mødre. Nu kom? Begge hans mødre over til ham. Okay. Der er kun her en mor. Ja. Det hed han. Ja. Ja. Det lyder fjollet, ikke? Nå, ja. Ja, altså han er barn af et lesbisk par, forstår jeg så. Ja. Og altså, man skal jo ikke fordømme nogen eller kritisere nogen, og man kan i hvert fald sige, det er ikke rart at være et uønsket barn. Det er meget traumatiserende at blive født og føle, man er uønsket. Og så vil jeg alligevel sige, hvis det er et homoseksuelt par, som virkelig ønsker sig et barn og giver det opmærksomhed, ikke, så er det jo en stor gave, ikke, at man er et ønsket barn, og de er glade for en. Ikke? Det synes jeg nok, man skal sige. Men altså, som sagt, man skal jo gøre det, man føler for at røre rigtigt og så videre. Når de nu er kommet ind på den bane, så er det jo det helt rigtige for dem. Men hvis man bare tager den egentlige analyse, så altså, jeg ved godt, at hvis nu at den korteste afstand mellem to punkter er en ret linje, men man går jo ikke lige altid efter den der rette linje. Men den rette linje her vil være, at til sidst, så bliver man fuldstændig mæt af det modsatte køn, og ikke lyst til at have noget med det modsatte køn at gøre, og bliver så interesseret i sit eget køn. Og på det tidspunkt, der vil det ægteskabelige være udlevet. Man ser også i dag, der er jo mange heteroseksuelle par. De vil gerne have en partner, og de vil gerne have seksualitet, men de vil ikke have børn. Og det viser også, at de er kommet langt i udviklingen. Så Martinus har ligesom sådan tre slags ægteskaber. Og det første, det er jo sådan ligesom Moses ægteskab. Det er jo det lykkelige ægteskab. Det er, som det skal være. Og så kommer jo så de ulykkelige ægteskaber, eller akut ægteskabet, fordi så bliver man skilt og gift og skilt og gift og skilt og gift. Så er ægteskabet ved at... Og så til sidst, så kommer Martinus op til det, han kalder for venskabsægteskabet. Ikke? Det er da dejligt at have en partner, det er dejligt med noget seksualitet. Men egne børn, nej tak, det har jeg ikke lyst til. Man kan måske være pædagog eller tage sig lidt af andres børn, når man har overskud. Men det går ligesom i de der trin, ikke sandt? Så det lyder måske også mærkeligt, men altså... Så er man faktisk også ved at blive homoseksuel, eller man er faktisk langt fremme i udviklingen. I det øjeblik, at man lever sammen med en partner, ikke? Og man har seksualitet. Måske ligefrem, altså det Martinus kalder kærtegnsseksualitet. Han mener altså, at der findes to former for seksualitet. Der findes en dyrisk seksualitet, og så findes der en menneskelig seksualitet. Og den dyrske seksualitet, det er kopulation, det er samlejet, og den menneskelige seksualitet, det er al anden seksuel aktivitet, som ikke har med penetrationen at gøre. Det er altså kærtegn og kys og kram osv. Og Martinus skitserer, at udviklingen ville gå så langt frem, at ved kysset ville man kunne få en seksuel udløsning. Jeg har også nogle gange holdt foredrag bagefter, snakket med kvinder, som påstår, at de kan få en seksuel orgasme gennem kysset. Så det er jo ikke andet at gratulere og sige tillykke med det. Det lyder da herligt. Men Martinus mener i hvert fald, at det kommer ud i fremtiden. Og han siger engang, at når vi bliver højt udviklet, så vil hele kroppen faktisk blive lige så følelser som kønsorganerne. Så der bliver det varmt håndtryk, ikke? Så mærker man, hvordan den højeste i. Og man ser også omfavningen. Og inden for min levetid, jeg er jo født over i Jylland, ikke sandt? Og det er så, kan du give hånd og bukke, fast håndtryk og sådan altså. Og ikke mere. Man rører ikke hinanden mere end bare med et godt fast håndtryk. Jeg er blevet helt overrasket over alt det krammende og kys på kinden og alt det der. Men det viser sig også bare, Martinus siger, at det er den nye seksualitet, som er på vej frem. Og de unge i dag har jo også meget løsere forhold end førhen, som er lidt mere venskabsseksualiteten.
Altså den frie seksualitet. Men Martinus, når han hørte om den frie seksualitet, så behovede han altid. Det måtte man gerne, men man skal passe på med, at man ikke får børn. Fordi så skal man altså tage ansvar for børnene og tage sig af børnene, ikke sandt? Men nogle steder i verden, der bliver man jo ligefrem sat i fængsel og alt muligt. Ja. For det der homo. Ja, ja. Og det er jo så, kan man sige, at det er jo et udviklingstrin, der svarer lidt til det gamle testamente, til Moses-epoken. Der står det jo i Bibelen, ikke sandt? Hvis en mand ligger hos en anden mand, der har han begjort en vederstyggelighed, og han skal altså stenes afgå ved døden. Der var også en anden historie. Der var en, der hed Onan der i Bibelen. Hans bror døde, og så ville man ifølge den jødiske lov have, så skulle han overtage brorens kone. Det ville han godt nok ikke. Så han lod sin sæd på marken. Og så har han også gjort en vederstyggelighed og skulle afgå ved døden. Men jeg godt nok sige, at hvis man havde de lov i Danmark i dag, så ville Danmark være tyndt befolket. Men jøderne havde altså sådan i deres ægteskabslovgivning. Altså en mand må ikke ligge hos en kvinde, når hun har blod i sit skød. Så al den ægteskab, det gav, at man skulle få børn. Altså jøderne skulle blive et herrefolk. Altså alt, kun den seksualitet er tilladt, som giver børn. Ikke? Fordi alt andet, det var så... Men det var ligefrem dødsstraf for det, ikke sandt? Fordi at de holdt det sådan meget stramme rammer. Men Martinus er så på den positive side, at det kunne måske også være godt for den seksuelle udvikling, for den ikke skulle løbe helt løbsk, for den ikke skulle spore helt ud, at der kom så streng en lovgivning. Fordi hvis man indlod sig for meget på seksuelle eksperimenter i den tid, så havde de ikke den høje moral til at tøjle seksualiteten. Og så blev der så indført de der meget strenge Moseslove for at holde... Det lyder måske også lidt mærkeligt, men det er alt det her med inkvisitionen og så videre. Det var jo meget sort magi også. Altså voodoo faktisk på en måde også. Og derfor kom inkvisitionen også som et led i udviklingen, at den alligevel skulle holde de der, den sorte magi lidt i skak. Og der kan man også sige, at Moses-lovgivningen, den var også med til at holde seksuelle udsporinger og perversioner lidt i skak. På det tidspunkt, hvor moralen var lavere, men når moralen er højere, så bliver det givet frit. Nå ja, det er jo ikke et problem med korte spørgsmål, det er lidt et problem med korte svar. Men ja, der er der på tredje række. Nævner Martinus noget om, at der er på et tidspunkt i den åndelige verden, altså mellem inkarnationerne, hvor man kan have en vis indflydelse på sin det sted, hvor man bliver født næste gang? Ja, der bliver altså spurgt om, at mens man er afdød, mens man er på det åndelige plan, er der et sted på det åndelige plan, hvor man kan have en vis indflydelse på det sted, hvor man bliver født? Mm. Og så vil jeg så være diplomatisk at sige, både ja og nej. Altså han siger, reinkarnationen foregår helt automatisk. Det lægger han meget stor vægt ved. Og det sker igen efter, jeg snakkede lidt om elektricitetslære, det sker efter love for tiltrækning og frastødning. Og man kommer ind på den præcise, den rigtige bølgelængde. Man kunne selvfølgelig godt ønske, jeg vil være den bedste, jeg vil være den højst udviklede. Jamen værsgo, så kunne du få lov at inkarnere på abernes planet. Nå, det var ikke lige, det var måske ikke lige det sjoveste. Så siger man, det er jo forfærdeligt at gå sammen med alle de her ufærdige mennesker på den her klode. Bare at der var inkarneret på en klode med Kristusvæsener. Hvis man så inkarnerer der, så er man simpelthen bedste, så er man simpelthen dyret, så er man simpelthen den primitive over det hele. Det er da heller ikke så sjovt. Så man kommer lige præcis ind på den planet, som man er på bølgelængde med. Jordkloden er et levende væsen, som har en ganske bestemt bølgelængde og en ganske bestemt frekvens. Og jeg kommer ind lige præcis på den klode, hvor jeg passer bedst. Jeg kommer ind på det i det land, hvor jeg passer bedst, og hos de forældre, der passer bedst. Hvad? Er det virkelig de bedste forældre, man overhovedet kan støde op her i hele universet? Ja, det er det altså. Fordi vi skal også lære noget, og vi skal have noget karma og noget skæbne, vi skal altså udvikle os. Men så siger Martinus også, at uopfyldte ønsker, længsler, begær, er de tråde, det forbinder det ene liv med det andet liv. Ikke? Altså, og ja, Martinus garanterer med, alle ønsker, alle længsler bliver opfyldte i løbet af udviklingen. Men problemet er, at jeg får ikke alle mine ønsker opfyldt i dette liv. Og jeg kan garantere jer alle sammen med, der er ingen af jer, der kommer til at dø med alle ønsker, længsler og begær opfyldte. Og når man nu er så, jeg har jo gjort lidt reklame for den åndelige verden, og nu er så skønt over, hvorfor i alverden vil man så tilbage til den fysiske verden? Jeg læste en bog i det hele, det var en tysk bog, den hed Den anden kausal verden. Og der virkede det som om, at det var simpelthen frit valg på alle hylder. Vil du være balletdanser, vil du være atomfysiker, vil du være statsminister, eller man kunne bare vælge, hvad man har lyst til at komme ned til. Det kan slet ikke lade sig gøre ifølge Martinus.
Du har nogle ganske bestemte evner, anlæg og talenter, og de sætter præcis grænserne for, hvad du kan. Og er du et halvgeni i at spille musik, så kan du komme ned i et halvgeni. Og du begynder musik, kan du starte som begynder en musik. Var du geni, der begyndte, kan du komme ned og være geni i musik. Du kan ikke selv vælge. Nu vil jeg ned og være musikgeni. Han siger et sted, det kan tage 3-4 liv at blive geni inden for det kunstneriske område. Så skal man oven i købet i de 3-4 liv bruge hovedparten af sit liv på det. Så hvis jeg lyst til at blive klaveret ved at tro, så er det spillet før, så er der bare med at gå i gang. Vi tager kun 3-4 liv. Og så vil I blive født som klaveret ved at tro. Men det er jo ikke noget, man kan bestemme for, når man kun har øvet 1 eller 2 liv. Så på den måde er der sat meget snævere grænser af. Mogens Møller brugte i gang et billede med, hvis der er 10 flyver i luften over en lufthavn, så sidder man i kontroltårnet. Altså alle fly skal jo lande. Men han kan sige, nu tager vi først fly nummer 7 og nummer 2. De kan sådan komme lidt ned i forskellige rækkefølge. Og sådan er det også lidt. Vi skal jo gennem en bestemt pensum for den kristusvæsen. Men vi har en lille indflydelse på, hvad for en rækkefølge vi vil have det ned i. Ikke? Og nu vil jeg gerne øve mig i det og det. Så får du lov til det. Så næste gang, nu vil jeg øve mig i det og det. Så der er selvfølgelig en vis frihed. Men man kan sige, at her og nu gør du faktisk allerede dit valg, hvor du inkarnerer, hvad du vil være i næste liv. Fordi du har nogle interesser, noget du har lyst til at lave, du har lyst til at lære noget, du har lyst til at gøre noget. Det, du har lyst til nu, det er det, der med at bestemme, hvor du vil blive født næste gang. Så selve reinkarnationsprocessen foregår automatisk. Men det, du er nu, det er jo simpelthen summen af alle de valg, du har gjort i den evige fortid. Så selvfølgelig, man kan spørge, har jeg selv valgt mine forældre? Både ja og nej. Altså i selve reinkarnationsprocessen, så får man ligesom magnetisme, og der bliver man tiltrukket til det. Men gennem alle de valg, jeg har gjort i tidligere livet, så har jeg jo den måde udvalgt mine forældre. Den første undervisning i Martinus' kosmologi, jeg fik mine forældre, det var, da jeg var barn. Jeg kunne blive noget så hissig og så rasende. Så sagde de bare til mig, du kunne bare have valgt nogle andre forældre. Og muligvis så blev jeg altså dog så hissig, for det var da det dumt, som jeg kunne sige. Men altså, ja, på en måde har man valgt sine egne forældre, takket være sin evige fortid. Men man kan ikke sidde og blade i forældrekræm. Egne, uegne, det kan man ikke. Men altså, der er helt sikkert nogle steder i den åndelige verden, hvor man får lov til at arbejde med sin livsplan. Man får lov til at gøre en status over det liv, man har haft, og man får lov til at tænke lidt over, hvor vi er hen, og hvad vil jeg gerne lave, ikke sant? Og det er så simpelthen bare det, alle ønsker at gå i opfyldelse. Martinus siger også, at hvis man er tørstig, hvordan kan man løse problemet? Så må man have noget drik. Hvis man er sulten, så må man have noget at spise. Og hvis man er ensom, så må man have selskab. Og han siger ligesom, sult, længsel, begær, det er en ubalance. Men først, jeg er tørstig, så får jeg noget drik, så der kommer balance. Så er jeg sulten, så får jeg noget at spise, så er der opstået balance. Ikke? Sådan skal det være på alle livsområder. Ikke? Så det er jo meget fornemmende. Alle ønsker, alle længsler, alle begær går i opfyldelse. Vi skal bare lige have det som muligt. Så kommer det alt sammen. Det synes jeg er dejligt. Det er jo logisk. Drivkraften i al udvikling, det er opfyldelse af ønsker. Altså, det hele liv bliver faktisk en eneste stor liv og aften. Alle ønsker bliver opfyldt. Vores problem er, at vi skal gerne være den her uge, den her måned, eller den næste inden for 2 år, og så bare lige have tålmodighed, så går det hele i opfyldelse. Ja. Nå, I er lige at være med ører. Ja, jeg tror, at det er en masse tid. Så jeg vil sige mange tak for i dag, og tak for interessen. Yeah.